Rosdal. Premiere Londons Dal. Første kompagni får den anal. Kok, sygeskrev. Premiere Londons Dal. Din kone ligner en bag. Den film. 2, 1, go! Go! Mere på! Den skal tømmes på læberne! Skrav det hele op! Nej! Ja, den er på video. Det skal på læberne! Det hele på! Skrav det op! Ja, nu, okay. Kom nu, kære! Så tæller det ikke! Tiden starter først, når du har sat på! Ordentligt på! Mere på! Den er okay! Der er slet en eksisterer! Kære på landsholdet! Går du hjem af nu? Gule bøn! Det var hun efter. Hvem tager tid? Lidskov, tager du tiden? Ja. Lidskov har tiden. Nej, den har været i gang i halvandet minut. Jeg lyser der på alkohol. Ja. Så det er egentlig også 2 minutter nu. Tag lige et billede af Kjær. Halvandet minut. Jeg glæder mig til en udmærket stille og roligt abekonvention i morgen, ikke? 5 stille og roligt abekonventionen. Og det kan der umuligt være spørgsmål til. Er det forstået? Det er standard! Det er standard! Og sådan er det. Og så lige til slut. Skål! Skål, første kompagni! Det er halvt minut. Nej, nu! Dræk! Og så 30 sekunder fra nu af. 30 sekunder fra nu af. Skal den være på 2:10. Kan de grave, kan de avle, kan de gå, kan de gå? Der er klar til den, der er spillet! Og så 15 sekunder! 15! kom så, Kjær. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Færdig! Den i håret! Det er godt! Ej, den er godtaget! Den er godtaget!